Hej! I har netop åbnet den 9. låge i Tryllelude-kalenderen, så velkommen tilbage. Der er nye, der er kommet til, der er måske også lidt gamle, der kigger. Nu vi prøver lidt noget anderledes i dag. I skal holde øje med, hvad jeg gør for første gang, ellers skal I bare ikke gøre det. Jeg skal bruge 4 kort. Helt tilfældigt, alle sammen røde. Ikke nødvendigvis på den anden side, men det kan I selv finde ud af. I skal holde øje med klør 2. Se, lige nu der ligger klør 2 nederst. Kører vi bunken igennem en af gangen, ja, så kommer klør 2 til at ligge øverst. Der kan de fleste være med. Se, det startede med at klør 2 lå nederst. Så talte jeg kortene igennem, og så kom klør 2 øverst. Man kan også lægge klør 2 nederst ved at lægge de andre ovenpå. Det gør man 1, 2, 3 kort ovenpå, og så lægger klør 2 nederst, indtil den ligger øverst. Vi kan også lægge den ind i bunken, lige cirka der. Og så kommer den øverst. Vi kan også lægge den ned på bordet. Kommer den øverst. Ned på bordet, og så lad være. Øverst. Vi kan lægge den. Så er den nederst. Så vi kan holde øje med den. Lægger den ned på bordet. Og tager den sidste. Klør 2 nederst også. Ja, imponerende. I kan selv øve det på derhjemme. Der er måske nogen, der allerede tænker, den har jeg regnet ud. Det er okay. Hvis I ved, hvordan man gør, så det gør jeg også. Der er jo ikke nogen tvivl om, at med 4 kort, så kunne jeg jo ikke have gjort det, uden at de var identiske. Altså, for eksempel kunne jeg ikke have gjort det, uden at jeg havde en hjerter 10. Jeg kunne ikke have gjort det uden 2 hjerter 10'er, 3 hjerter 10'er og 4 hjerter 10'er. Så uden 1, 2, 3 og 4 hjerter 10'er, så vil det her trick ikke, det havde ikke lykkes. Så find 4 ens kort frem, og ellers bare gå i gang med øvelser. Nå, jamen altså, skyd, hvad skal jeg kalde tricket? Klør 2 hjerter 10. Altså, lige nu der vil jeg jo sige sådan, at hvis jeg har en rød knægt og en sort knægt og en rød knægt og en sort knægt, så var det måske nærliggende at kalde det, jeg ved ikke, 4 knægt tricket. Det kan vi måske lige tage en afstemning om. Det ved jeg ikke, om I er med på den. Hvis I lige gør det, så kunne vi gøre det. Nej, det er også rigtigt. Det kræver 4 kort. Så I kan sagtens øve på det. Til vi ses i morgen, så husk at trykke like og del, hvis I synes det er fedt. Hvis I tror, at jeg ikke har 4 ens kort i hånden her, så er det også okay. Jeg kunne ikke have gjort det uden de 4, så i hvert fald. Det er helt sikkert. Vi ses i morgen.